Ciao, du er i det italienske køkken. Jeg står her med en balsamico-eddike. Og det er jo ikke en hvilken som helst eddike, det er nemlig en extra vecchio. Minimum 25 år gammel. Den kommer fra familievirksomheden Acazzotti, som holder til lidt uden for Modena i Emilia-Romagna-regionen. Området, hvor man laver den ægte balsamico. De 25 år lagring foregår på forskellige træfade, der alle sammen giver hver sit til den her fantastiske balsamico. Det er jo en Rolls Royce inden for balsamico, og hele produktionen er styret af et konsortium, som man ved, at de opfylder de strenge DOP-krav, som der er. Eden kan bruges, det er selvfølgelig få dråber, på ost, på kød, og på frugtsalat og på isdessert. En god vaniljeis, og så dråber her, det er en hemorrhids mundfuld. Hvis ikke du har prøvet, jeg skulle næsten sige, prøv den før din nabo, fordi du har virkelig noget, du kan prale med, hvis du har den her i dit køkken. Prøv den, og nyd den, og på gensyn.